Når der skal vand i, så er det cirka 1 centimeter fra papiret og ned. Når du lander, skal du prøve at lave et vridigt håndled opad. Når du ikke har prøvet det så mange gange før, så kan du prøve at lande den op ad en væg. Når du har landet den normalt op ad vægen, kan du prøve at proppe den op ad vægen. Når du øver dig lidt op ad vægen, kan du prøve at gøre det på et flat sted. Når du øver dig rigtig meget, kan du prøve at lande på kroppen et flat sted. Når du har landet mange gange, kan du prøve at se, hvor mange gange du kan lande den op ad vægen i træk. Når du ser mange gange træk, du kan lande den op ad en væg, kan du se, hvor mange gange træk, du kan lande på et flat sted.